En ting er, at man kender til en person igennem et navn, en alder, en fødselsdato, et CPR-nummer eller et udseende. En anden form for kendskab er, at man kender til en persons personlighed, hans adfærd, hans principper og værdier, og hvordan han har tænkt sig at agere i forskellige situationer. Det sidste form for kendskab, som er forudsætning for, at man kan være en sand følger af profeten sallallahu alaihi wa sallam og hans husstandsfolk. Da selve ordet og begrebet shi'ar betyder en, som der følger en anden person i praksis, og ikke blot ved at skulle give en mundlig støtte eller have kærlighed. I en beretning fra Imam Ja'far al-Sadiq alaihi sallam, så siger han, læser min shi'atina, man qala bilisanihi wa khalafana. En person er ikke vores følger, hvis det er, han påstår at skulle følge os med tungen, men handler i modstrid med vores handlinger og vores værdier. Derfor, kære søskende, lad os ikke blive snydt af ord og begreber, og fordi vi bærer på en titel, fejlagtigt antag, at vi derfor er frelste og Guds udvalgte folk, for det er ikke korrekt. Handlinger vejer tungere end ord, og derfor så skal frelsen opnås igennem handling, adfærd og livsstil, og ikke igennem en titel, som på dommensdag vil miste sin betydning. Da det er handlinger, som der udspringer af vores personlige karakter, som vi har dannet os igennem vores adfærd, som vi vil blive målt på, og ikke igennem en titel eller hvad vi kalder os selv. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.